Jeg lovede jo at lave en lille Q&A i forhold til min udtalelse til OL her om et par dage. Der er kommet helt vildt mange fede spørgsmål, og jeg beklager, at jeg har været lidt sen om at få at tage den her Q&A i gang, eller få svaret på det. Jeg tænker, at jeg tager spørgsmålet fra toppen. Carla Nørgaard spørger, hvordan reagerede du, da du fik at vide, at du skulle til OL? Jeg var faktisk sindssygt syg, da jeg fik at vide, at jeg skulle til OL. Vi sad nede i Aachen i Tyskland for små 14 dage siden, og der var møde nede på hotellet, hvor alle ryttere, eller hvor den store truppe af ryttere skulle have at vide, hvilke 4 der var udtaget, og jeg kunne ikke være med, fordi jeg var simpelthen så syg, så jeg lå op på hotelværelset. Så jeg fik det egentlig først at vide, da min far kom op sent om aftenen, og jeg vågnede sådan klokken 12 om natten, og så at der lå en OL-kuvert på min natbord, og så kunne jeg ligesom godt regne ud, at jeg var udtaget. Så blev jeg selvfølgelig helt vildt glad, udover at jeg var hammersyg, så fik jeg da selvfølgelig et smil på læben, og blev mega stolt over, at jeg er udtaget. Så det var sådan. Pia Madsen spørger, sådan, hvad min personlige målsætning er, og hvad min største bekymring er. Personlig målsætning er sådan en lille smule svært, fordi for mig så handler det rigtig meget om holdkonkurrencen over til OL. At vi alle 4 kommer til at gøre det sindssygt godt den 10. og den 11., hvor vi skal ride Grand Prix. Drømmen vil jo være at få en holdmedalje, men vi ved jo godt, at det er nogle sindssygt stærke hold, der er der, så det kræver, at sol, måne og stjerner står sådan fuldstændig perfekt, før at det kan blive en realitet. Men det ville være en drøm. Min største bekymring omkring OL, det er nok sådan omkring forholdene for hestene. Jeg tror, at flyveturen for Cassidy og sådan noget, det kommer til at gå fint, håber jeg. Men sådan omkring om stallene er i orden, og om forholdene sådan generelt er så gode, som vi har hørt de er, og som vi håber de er. Så spørger Karoline Reisel, hun spørger, hvad jeg ser allermest frem til ved OL, og hvordan jeg forbereder mig selv på oplevelsen. Jeg ser helt vildt meget frem til sådan at mærke den her OL-vibe. Få lov til at være sammen med de andre danskere, bo på hotellet sammen med de andre atleter, mærke stemningen. Og selvfølgelig også at ride, men rigtig meget at mærke den her OL-stemning, ikke? Med hensyn til forberedelsen, så vi har jo trænet sådan ret stille og roligt siden Aachen, men noget vi har trænet rigtig meget, det er klappetræning. Han reagerer sindssygt meget på, når der bliver klappet, både før og efter mit rit, så jeg har gjort det, jeg nede i hallen har sat sådan en stor surround sound anlæg op, og så har jeg slået min telefon til, åbnet en YouTube-video og sat alle mulige klappelyde på. Og de første par dage var han sådan fuldstændig åndssvag, og for rundt og var skumsvægt i løbet af 10 minutter. Men nu er han allerede blevet bedre, og forleden dag så hjalp en af mine veninder, Sanne, mig med at sætte sådan nogle fodboldvideoer på, hvor crowdet sådan går fuldstændig amok. Og jeg synes, han tager det pænt. Så jeg tror, at det er sådan, det der er gået mest ud på, sådan rent konkret med hensyn til forberedelsen. Så spørger Ida Marie Hyldal omkring, hvad mine planer efter Rio er. Lige nu er der rigtig meget Rio på hjernen, men efter OL, der skal Cassidy holde fri nogle måneder. Han skal hygge sig og undgå at træne for meget, holde lidt i gang selvfølgelig, gå rigtig meget i Hedeland, gå ture. Og så tror jeg engang sådan til november, december, måske lidt før, så kan vi gå i gang med lidt stævner igen. Der starter indendørssæsonen. Jeg havde en lidt uheldig start på World Cup sæsonen sidste år, hvor jeg blev anden sidst. Så jeg satser på, at vi kan prøve at gøre det lidt bedre i år og komme med i World Cup sæsonen. Hvad frygter jeg mest ved Cassie til lange rejse? Jeg tror ikke der er så meget at frygte. Jeg tror bare det er det selv stille og roligt. Jeg håber selvfølgelig at han klarer turen fint, og han slapper af under flyveturen. Så jeg tror ikke der er så meget at være bange for i virkeligheden. Hvilke personer skal jeg med til Rio, spørger Ida Marie også om. Jeg skal have min groom, Mie Poulsen, med, som skal bo på groomhotellet sammen med de andre grooms. Så skal jeg have træner Rune Willum med, selvfølgelig, uundværlig. Og mor og far. Så det er vildt fedt, at jeg kan dele oplevelsen med de personer, som har været med mig sådan hele vejen. Og det glæder mig bare vildt meget til. Jeg tror, det bliver vildt fedt. Kigger jeg her. Skal se. Jeg skal se her. Astrid Dahl, hun spørger, hvad tror du, der bliver mest udfordrende ved OL? Jeg tror, det bliver at få Cassidy til at slappe af på banen. Og det er nok også det, som har fyldt mest de sidste par uger, og få trænet ham til at slappe af, når der er en masse lyde, og der sker en masse omkring ham, når han skal ride. Så det tror jeg bliver sådan den største udfordring. Hvad lægger jeg vægt på i træning af Cassidy lige nu, spørger Astrid om.
Jamen, han har ikke trænet ret meget. Han har gået stille og roligt. Jeg red lige min nye kyr igennem i går for første gang, og sidste gang i OL. Så det er sådan set første gang, han rigtig har trænet med intensitet. Så skal vi have en lille træning i morgen. I dag der har han bare gået tur og hygget sig. Så træning har været meget sparet væk efter Aachen, og så går vi første gang, når vi lander i Rio igen. Så spørger jeg straks, om jeg rider programmerne igennem inden sådan et stort stævne. Det gør jeg normalt. Normalt så rider jeg i hvert fald Grand Prix'en igennem, og en masse øvelserne fra Grand Prix Specialen for lige sådan at være i programgear. Men jeg har ikke reddet program efter Aachen andet end køreprogrammet. Så skriver Malene Lersø Mortensen, hvordan jeg forbereder mig på de store konkurrencer. Det er lidt forskelligt fra konkurrence til konkurrence, men den her gang har det været meget med klappetræning, som jeg sagde. Og så forbereder jeg mig selv mentalt ved sådan at gøre klar, som jeg plejer, holde mine rutiner. Jeg har sådan ret meget, jeg er ret overtroisk, så jeg skal gerne gøre sådan mange af tingene, som jeg plejer. Ikke at det kan hylde mig ud af det, hvis ikke det lykkedes, men det giver mig en tryghed at gøre nogle ting sådan på samme måde, hver gang jeg skal afsted og pakke på den samme måde. Ja, lige præcis. Så spørger Mathilde Christensen, hvor lang tid skal Cassidy flyve? Han skal flyve omkring 11 timer. Det afhænger lidt af vind og vejr, men det er omkring. Og det er første gang han skal flyve, så jeg håber at han klarer det fint, og det bliver selvfølgelig lidt spændende. Så spørger Katrine Mathisen, hvornår hestene flyver til Rio. Det er sådan at Cassidy bliver kørt til Liège på mandag. Min far han kører ham til Liège i Belgien, og så bliver de lastet på flyet sådan tirsdag middag, og så flyver de her 11-12 timer til Rio. Og jeg er nødt til at tage afsted sammen med Mie allerede mandag fra København. Vi flyver til Portugal og så til Rio de Janeiro. Og det er fordi at vi er nødt til at kunne tage imod ham over i Rio, så derfor har min far taget chancen med at sætte ham på flyet, og Mie og jeg vil tage så imod ham i Rio. Så spørger Asta Behrens, undskyld, jeg håber ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Hvis man som dressurrytter ikke har penge til at købe en hest, som kan det hele på et højt niveau, hvordan man så kommer op og ride på mit niveau. Jeg vil sige, jeg har været vildt heldig med Cassidy, at han var en MB-hest, da vi købte ham, og derfor var han til at komme i nærheden af sådan rent prismæssigt. Og så han er der spare hård træning. Simpelthen lægge kræfter i, få lov til at have en god træner, nogle forældre, der bakker op. Så tror jeg på, at alle kan nå de drømme, de gerne vil nå. Så spørger Asta om om jeg har reddet på højt niveau alle mine ponyer også. Jeg kom faktisk allerede på landsholdet, da jeg var 12 år i 2005. Og så red jeg på landsholdet i 2005 og 6 og 7. Så havde jeg en pause i 2008, var så på igen 9, 10, 11, 12, 13. Og så var jeg så 25, 14 og 15. Og nu er vi så i 16. Så jeg har faktisk været med i ret mange år og har prøvet rigtig mange fede ting, både gennem pony og junior og young tid. U25 for sin tid. Hvordan vi fandt Cassidy? Jamen det var faktisk han stod op ved Andreas Helstrand. Og så ville jeg jo prøve ham. Jeg var ikke sådan fuldstændig forelsket i ham, men Rune han var helt vild. Og jeg blev selvfølgelig også helt vild, efter jeg havde haft ham i en uge eller sådan. Og Rune overbeviste os om, at det var den rigtige hest for mig. Og han havde også noget temperamentsmæssigt, som gik rigtig godt i spænd med det, som jeg godt kan lide. Og så gik der jo ikke ret lang tid, så var jeg også helt vild med ham. Så skriver Tina Lodal, hun spørger om noget her. Hvordan sikkerheden for Cassidy og jeg bliver. Vi har fået at vide, at vi er 10.000 atleter, og så er der omkring 100.000 sikkerhedsfolk. Så der bliver gjort rigtig, rigtig meget ud af, at vi har det godt, og at vi er i sikre hænder, når vi er over i Rio. Hvordan det eksakt bliver, det er jo lidt svært at sige. Der har været lidt bøvl med lejligheder og sådan lidt forskellige ting derovre. Så på papiret, så skulle det være super sikkert for os, og de skulle gøre alt for at passe på os, men når vi kommer derover, så må vi se, hvordan realiteterne de er. Ja, det tror jeg var det. Fedt, I vil stille så mange spørgsmål. Jeg håber, I bliver ved, og jeg prøver at se, om jeg kan lave nogle videoer over fra Rio sammen med Cassidy. Der er nogle begrænsninger med hensyn til, hvor meget vi må og ikke må, så jeg ved ikke nøjagtigt, hvor meget jeg kan gøre endnu, men jeg skal forsøge. Tak.